Hey guys, hvad er det nu, jeg kom hjem til Lagovic og Ung Gym? Hej. Hej. Har du været gamer, og så Ung Gym der sidder herovre. Hej. Jeg kommer lige for gigafestival. Jeg har faktisk ikke fået optaget så meget i dag, fordi jeg stod bare op, og så skørte over streamen over, og nu er vi bare kommet herhjem. Lige inden jeg tager hele vejen hjem til Horsens. Det gør jeg i aften. Fået en durum? Jeg har fået en durum, ja. Vi har lige set lidt YouTube og sådan lidt highlights, og så skal vi faktisk bare spille lidt nu her. Vi overvejer lidt at streame. Og ellers skal vi bare chill og have noget godt at spise, og du skal lave mad. Ja, nu er jeg skal lave tærte. Du skal lave mad. Nu skal jeg lave tærte. Det er nice. Ja, og Lagovic, hun er en streamer, som streamer CSGO. Ja. Who is it? Ej, hold. Hva? Så kører vi. Ej, du ikke kører den der, så er du easy kill. Hvor jeg kommer med? Njøv! Det gør jeg da overhovedet ikke. Oh. Så. Ej! Soda! Ej! Du ramte ikke engang til vejen på min skærm. Ej! Det er faktisk en gamer. Ja. Ja, det er ikke en beauty blog vi har. Det kunne godt være. Ja. Men det er faktisk en gamer. Og der er linken i beskrivelsen. Shout out. Tak. Så har vi endnu til at kende ud. Hun sidder og streamer hver torsdag. Ja, ja. Prøver at streame så meget som muligt, men ja, der er sådan en arbejde og sådan noget. Det er samme med mig. Det er samme problem med mig. Der er næsten ikke tid til det. Man skal finde overskuddet. Det er det, vi mangler. Det er jo det. Så nu er jeg bare chill her, og så har jeg fundet noget godt at spise bagefter. Senere i dag. Og så skal jeg bare chill og game lidt. Sådan der. Ja, så skal du holde her. Hold her med den anden sådan hånd. Sådan her. Ja. Og så kører du bare sådan. Nu skal du bare have lidt op, så du har sådan lidt space under hovedet også. Er det bedre? Ja, sådan der. Ja, så gør du bare sådan. Hej, velkommen til, venner. Skal vi have godt light. I dag, der skal vi lave tærte. I dag skal vi spise tærte. Dagens det er hårde farven. Ja. I dag, der skal vi lave smoky eye. I dag har vi bare gået efter den, og så... Ej, fuck. Det tager med. Nej. Hvordan stopper man den så? Det lader man ikke. Bare med at være ikke. Jeg er sikker på, at lige er der ja. Det skal ske nogle sjove ting, jo. Ja. Det kan jeg huske, at optage. Ja. Sådan lidt. Fuck, var ikke en grim. Man skal jo også have sådan en god vinkel, ikke? Det er sådan en kvindeting. Ja, der er nok rigtigt. Det er ikke, at jeg starter bare. Så du har den faktisk sådan her, ikke? Jeg gør det, så går jeg sådan her. Så går jeg bare sådan. Hvad så, guys? Velkommen til. I dag, der skal vi. Og så går jeg bare sådan her. Hold den. Der er ikke min viewers, fordi jeg har lavet en snap af. Der har jeg spurgt, om det er min lillebror. Du skal bare skrive ja. Min du skal bare skrive ja. What the fuck? Hey guys. Hej. Så sidder vi lige her. Vi sidder faktisk live lige nu på Twitch. Som I kan se her. Vi sidder faktisk live på Lagovic stream. Det er pisse hyggeligt. Ja. Jeg skal snart ud og lave tærte. Ja. Så du kan faktisk tage det med dig ud og vlogge dig med selv. Høj, hvor er det nede? Ja. En leg hedder det. Det er fedt. Ja. Det skal du gøre. Det... Så går du ud, og så vlogger du. Nu skal jeg til at putte det her krydder i, og... Altså, det er ikke fordi, man skal så meget, men... Nej, men det kan du nok for alligevel. Jo, det kan jeg godt. Det kan jeg nok godt gøre. Nå, jeg tror, jeg streamer... Nej, jeg streamer ikke. Jeg har lige siddet inde med min streaming. Hvad? Man kan ikke lukke døren, nej. Nu går jeg i køkkenet for at lave tærte til soda. Og det har han sagt, at jeg skulle gøre. Jeg ved ikke, hvor glad jeg er for det, men nu vil jeg gå i gang. Jeg tror, jeg sætter kamera, så kan I kigge lidt med, hvis jeg lyst. I dag der skal vi lave, altså en lækker tærte. Jeg glæder mig rigtig meget til at lave den. Jeg har forskellige ting, vi skal putte i. Det var rigtig, rigtig godt. Så I kan bare klikke med, så skal jeg nok opdatere løbende. Hej venner, så går vi i gang. Starter lige med at skal skære lidt tomater. Okay. Skal vi bare lave sådan en lækker salat? Soda? Det bliver det mest cringe video, du nogensinde får. Hvorfor er du så tavlig? Seriøst, du er seriøst den ondeste, jeg kender. Din viewers får dig også at vide nu. Prøv jeres røde peber, venner. Altid husk at skær. Nej. Det skal du ikke bruge det ind, Sola. Hvordan sletter man noget? Okay. Prøv lige at se, om jeg kan få lidt til dig på. Så er det altså chop-chop-tid.
har mad skills. Lige nu der sidder Soda faktisk bare inde på min computer. Det er mig, der plejer at streame. Så har bare været i køkkenet for at lave mad og alt muligt. Så tavligt. Ej, der er kerner over det hele her. Så er det favorittid. Der er deres ost. Det skal der masser i af. Masse ost. Så er det portid. Så skal vi have det her sådan en lille porre i. Alt super. Og skyld grøntsagerne. Det er vigtigt. Så skal vi også få porre, venner. Kan de køre ind på lang afstand, Sona? Æg, og der er også kommet lidt hytte også i. Ja, så godt det her, boys. Andrew. Mere ost. Putter lige lidt mere ost i. Man skal bare også huske at gemme noget ost til toppen. Og så kan I faktisk bare bræs rundt, så er der altså bare tærte. Så er kyllingen klar til lige at blive steget lidt. Det skal nu lige steges lidt, inden det skal over i tærte-mixet. Så olie. Og så på panden. Og så bare lige stege det i... i 5 minutter eller sådan noget. Og så op i det, og så skal tanden så bare i ovnen til allersidst. Og så er der stavet kylling, kan jeg godt sige jer. Så kan vi bare lige have 2-3 minutter eller sådan noget. Så bliver det rigtig godt. Og peber. Se. Jeg ved ikke. Jeg var altså ikke så god til det her. Så er tærtedejen der. Så skal man bare lige... Ej, det er faktisk virkelig svært. Bare lige presse lidt ned her. Det er pissegodt. Nemt! Og voila! Det lyder bare som sådan en pro. Så skal den bare i ovnen. Det er pissegodt. Pissegodt. Flot, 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 flot. Så fik vi sgu lavet den der lækre tærte, som er i ovnen nu. Og se, hvad ham Soda han siger til den. Hvordan gør han det her? Jeg forstår ikke, hvordan han gør det. Og man skal faktisk kigge ind i linsen. Lauras, Lauras edition der. Hun har lige lavet en tærte, og den er lige her. Nej. Lige her, guys. Det er den, der er her. Se, hvordan den er blevet, guys. Nej. Delicious. Se dejligt ud. Læg ud. Nej, prøv at se det her. Og så er der et stykke over. Bare fordi, at det var lidt svært. Og skære. Okay. Måske, vi har ikke smagt den nu. Vi skal til at smage. Den smager rigtig godt. Jeg har smagt på den. Så skal vi lige smage her på det. Der er noget kylling og lidt her. Og der er ost i også og sådan lidt. Mm-hmm. Det var noget stort stykke fint. Og mere til dig. Du har ikke taget noget af det der. Nå, så er det her. Det her er godt. Fuck, jeg er dårlig til det her. Mmm. Ej, hvor lækkert. Prøv du at præge ham? Ej, hvor det lækkert. Ej, hvor du... Jeg tager lige et gang. Ej, får jeg din nak. Den har en flot nak, du har. Kan du lide det, Soda? Mmm, det smager godt. Stop. Ej, det smager faktisk fint nok. Det er godt. Det er godt. Åh, tak. Jamen, der er jo gennemmest, du slår. Det er okay. Jeg kan godt lide det. Jeg har jo ikke haft noget med det her at gøre overhovedet, så... Det er okay, siger du bare. Ja, så fint. Jeg synes... Jeg det smager sgu godt. Nej, det er godt. Det smager dejligt, ja. Altså, det var hurtigt lavet. Jeg kunne godt have gjort det lidt bedre. Logitech Game. Jeg tror, det hedder 900 eller noget. 900 eller noget. Jeg kan ikke huske, det er. Jeg skal nok, hvis du gerne rigtig gerne vil vide det, så kan jeg godt lige finde noget af det til dig. Jeg sidder ikke og står. Det har bare været så hyggeligt. Det har været mega hyggeligt med Soda. Det har været så hyggeligt. Ej, du blokker mig. Det er så akavet. Hvem skal vi hoste? Okay, det er utroligt akavet det der. Okay. Okay. Nej, jeg kan ikke se din video, du har lavet, Laura. Skal du smide af nu? Ja, jeg skal med toget her, så jeg skal smutte nu. Det er rigtig godt lys. Det står rigtig skarpt lige der, Laura. Ja. Wow. Ja, det var godt nok lige skarpt. Det var pisse hyggeligt. Ja, vi ses. Jeg skal med toget nu. Så jeg skal pakke mine ting, og så skal jeg smutte. Og så er det bare hjemme imod Horsens. Så det vil jeg gøre.
Nå, det er mørkt. Hej, venner. Vi ses.